til en trist nyhed. En ung kvinde og mand tog i går aftes deres eget liv ved at drukne sig i det kolde og mørke vand ved havnekajen i Nordhavn. Politiets talsmand har denne udmelding. Det er tragisk, det der er hen ved Nordhavn. De to unge mennesker, som begge tog deres eget liv, virker ikke til at have noget med hinanden at gøre. De pårørende til de to afdøde har heller ingen bud på, hvorfor netop de her to personer skulle gå i døden sammen. Tror du, de kendte hinanden? Hvorfor skulle de ellers være her på samme tid og sted? Tror du, de så hinanden? Kæreste ville aldrig være med utro. Du tror vel heller ikke, at han vil slå sig selv ihjel? Undskyld. Jeg er bare... vred. Det er som om... som om, at hendes død er blevet taget fra dig. Jeg kan ikke tillade mig at fortælle til nogen. For jeg burde græde. Jeg burde sørge. Du er heldig. Jeg er ikke engang grædt. Hvorfor er du ikke vred? Det hele er bare et meget, at jeg snart må være fra. Tror du virkelig på det? Det vil jeg helst. Vil du ikke? Plejer man ikke at efterlade et brev? Det har man da hørt om. Jeg vil have, at Gud skal til mig i stedet. Jeg var i kirke. Bad du Gud om at få hende tilbage? Jeg var på min knæ. Jeg vil give alt for at få ham tilbage igen. Nu valgte din kæreste for dig. Hvad ved du om min kæreste eller mig? Tror du, Gud hørte dig? En cigaret. Var det hans? Du skal ikke røre mig. Han ville aldrig gøre sådan noget her. Det er hendes skyld. Skulle jeg... ikke til stede. Du er her. Du kan mærke, at dine fødder lige står på jorden, men du er her ikke. Jeg er uden handling eller ord. Jeg er intet. Du er intet uden ham. Jeg kan ikke huske hendes ansigt. Men jeg vil kunne genkende det.
Jeg kan ikke se hende for mig. Detaljerne, de... Væk. Væk ligesom hendes duft og de sidste år, jeg havde sammen. Tror du stadig, det er en drøm? Lidt meget. Hvis det er en drøm, så vil jeg aldrig mere falde i søvn. Hvis det er virkelighed, det her, så tænk mig at sove til at dø. Jeg tror, du bliver nødt til at vælge. Ligesom de valgte. Jeg tror ikke, du har det der. Jeg tror, du ligesom mig. En kujon. Nej. Det modsatte. Det kræver mod at blive ved. At blive ved. Det lyder så deprimerende. Det er, hvad det er. Hvad er det, som det er? Livet. Jeg synes, du skal smide den lighter væk. Giv den tilbage til ham.